undskyld. Skal det være så pissekoldt herinde, eller hvad? Prøv at se. Kraftedeme. 38. Ja, 34. Må jeg lige? Kan jeg lige? Hvorfor kigger du på mig? Det er ikke dig, der brokker. Det er ikke dig, der brokker, når de brokker. Deres maskepiger i halsen. Det er ikke dig, der brokker, når de brokker. Deres... Gider du godt lade være med? Det er ikke dig, der brokker, når de brokker. Deres maske. Deres... Det er ikke dig, der brokker, når de propper deres maskepiger i halsen på dig. For du har vasket din facade, hængt skilte op på gaden, at bjørnen sover i sin lunehule. Når tågen bliver tættere, så er det dig, der sidder derned og venter på et nys. Du stiller op og rapporterer, at ministerens nye klæder blot er et bud på en vinterkollektion. Slangen ved din barm siger, der er ingen grund her til alarm. At det frem for alt er kød, der skal nære. Og du gemt i dine gemmer, der holder du lidt længere, når der er far for at blive gjort til grin. Men nu kommer lyset og vil ind. Du vokser ud af dit gamle skin og ser, at du var den blinde passager, en pappa i lånte fjer.